Hej alle sammen og velkommen til. I dag der spiller vi noget parkour på en ny serie på min kanal, som jeg nok kommer til at spille rigtig meget, fordi jeg elsker parkour i Minecraft. Og ja. Men vi kommer til at klare 2 baner i hver eneste afsnit. Vi spiller inden for en server, der hedder It's Jerry and Harry. Der er IP i beskrivelsen, og til de sange jeg bruger, alt det der plejer. Ja. Og jeg vil lige undskylde for sidste klip, hvor jeg klippede sådan, jeg sluttede videoen et ret mærkeligt sted. Det er fordi jeg har fundet ud af, at jeg ikke kan filme over 15 minutter i det redigeringsprogram jeg har. Så derfor har jeg også sat en timer til. Og nu må det være det. Nu har jeg fortalt det jeg skulle i hvert fald. Så nu går vi bare i gang. Så om vi kan klare det her okay hurtigt. Jeg ved, der er en rekord på, altså hvem der har klaret det her hurtigst. Og jeg mener rekorden på den her, det var sådan 18 sekunder eller sådan noget, for at klare den her bane. Jeg tror ikke helt vi klarer, men jeg tror godt vi kan klare den på first try, fordi jeg er ikke for at sige noget, men parkour det er det, jeg synes jeg er bedst til i Minecraft. Ikke fordi jeg siger at jeg er mega god, men ja. Jeg synes i hvert fald selv, jeg godt kan parkour. Jeg synes nærmest det virker umuligt at kunne klare den her bane på 18 sekunder, men når man har han eller hun engang til at spille på den 100 gange, og ved lige hvor der er sådan nogle snudevej eller sådan noget, til at kunne komme derhen. Altså for at kunne gøre det hurtigere. Bum, bum, bum. Og vi klarede den første på 1 minut og 6 sekunder. Og den bedste tid det er 21 sekunder, så 20 sekunder er det, og jeg klarede den på 40 sekunder mere end det rigtige var. Så nu tjerner vi den her never tempo, og jeg ved, den her den er meget svær, jeg har prøvet den før, og det er lidt nederen for mig. Jeg smelter jo helt her. Jeg kan ikke klare det. Jeg er jo is. For helvede. Jeg er is jo, så det bliver lidt svært for mig, hvis jeg falder ned i ilden. Så kører jeg i hvert fald hurtigt op. Bum. Ja. Det her den er sådan rimelig bare kedelig, eller hvad man kan sige. De her lysekroner her, bare man skal bare gå helt ud, stoppe, og så hoppe, og nu er vi ved det sted jeg aldrig har klaret, så jeg hopper lidt tilbage. Prøv at se om vi ikke kan paste den. Nå, det kunne vi ikke. Så vi prøver bare at ja, vi prøver at rush den her gang. Det tror jeg måske virker lidt bedre. Man kan nærmest ikke rush på lysestærerne her. Prøv at gøre det hurtigt i hvert fald. Nej. Man kan bare ikke klare den der. Jeg har aldrig prøvet at vinde den her før. Så det håber vi kan gøre i den her episode, før at timeren udløber. Eller, ja. Og hvis der er god tid, det var fedt. Hvis der er god tid tilbage, kan det godt være, at vi tager en 3 også, at vi spiller 3 parkourrunder. Hvorfor kan jeg ikke hoppe lige nu? Men ja, det kommer an på, hvad tiden siger. Det kan også være, at jeg kommer til at speede lidt op, hvis jeg ikke kan klare et stykke. Fordi jeg tænker, at vi skal i hvert fald have klaret noget af det. Vi skal i hvert fald have klaret 2. Så den her vil jeg klare. Jeg har aldrig prøvet at vinde den før, så det ville være fedt, hvis jeg lige kunne vinde på recording. Og så er der lige en servicemeddelelse inden for Prison. Og det er, at jeg er simpelthen blevet VIP derinde. Håber jeg i hvert fald. Jeg ved det ikke helt, men det er der stor chance for, at jeg er blevet til næste afsnit. Jeg klarede det! Jeg klarede det. Nu dør jeg. Men jeg klarede det. No. Det andet jump der, det var også umuligt, man. Jeg tror, jeg har fundet ud af det, man skal hoppe der, altså på krydset, eller hvad man kan sige. Lige ude i hjørnet skal man ikke jump ind på det. Jeg ved ikke helt.
Jeg ved ikke, hvad for noget musik jeg skal bruge, enten download eller noget, eller også bruger jeg bare samme sange. Jeg synes, jeg er ved at... Jeg glemte at hoppe. Jeg tror ikke, vi klarer den her. Jeg synes virkelig, den her, den er ikke særlig sjov der til sidst. Det går ikke så godt, det her. Jeg prøver at rush. Ja. We can do it. We can do it. Jeg håber, vi kan gøre det. Nej. Det er bare virkelig ikke mig, det der. Det er ikke lige det jump, jeg er bedst til. Jeg er bedst til sådan nogen her, som bare rushe igennem. I stedet for at gøre alt det der med at skulle time, hvornår man hopper og sådan noget. Det er meget sjovt at bare løbe igennem det. Ja. Men jeg tror, måske vi ikke kunne klare det. Jeg tror, jeg speeder op, hvis jeg ikke klarer det den her gang. Fordi det er lidt kedeligt bare at kigge på mig og prøve at gøre det samme hver eneste gang. Hvis jeg ikke lige klarer det nu, så vil det være ufattelig fedt. Nej, så vil det være mega nederen, men det vil være fedt, hvis jeg klarede det. Kan jeg gøre det der? Jeg ved ikke. Det burde være umuligt at kunne hoppe fra den der ovenpå den der fælles. Så nej. Det satser jeg ikke på, at vi kan, men vi klarede det der. Men det er bare den der meget irriterende. We can do it! Jeg gjorde det. Nu er spørgsmålet så bare. Det kan vi ikke. Det gør sådan her. Jeg gjorde det. Og timeren siger 7 minutter. Så jeg tror måske godt, vi kan nå den næste her, der hedder end. Den tager vi lige med. Så har vi 3 hver eneste episode. Jeg ved ikke, om det bliver i de andre også, men det gør det i hvert fald i den her episode. Der bliver i hvert fald mindst 2. Og det højeste vil nok være 4, fordi vi skal også have en serie til at køre med, hvor jeg gennemfører banerne. Der kommer flere og flere. Jeg tror, der er 11 baner i alt eller sådan noget. Nej, jeg mener 20 eller sådan noget. Nej, kan man egentlig klare det der? Nej, det tror jeg ikke. Men man kan klare det der. Det der, og det der. Og det der, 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 og det her. Det her, og det her. Og det her, nu gik den timer ud. Og det her, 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 og det her. Det må godt nok være belastende, bare at høre på mig, der siger, og det her, og det her, og det her. Men jeg tror faktisk godt, vi kan være heldige at klare det her. Gjorde vi på 30 sekunder, hvad er rekorden? Den er 15 sekunder på den der bane. Det tror jeg faktisk også, man kan. Ja. Men vi går videre til Clouds. Vi tager en 4. bane i den her første episode. Jeg ved ikke, hvor mange episoder den kommer til at køre på den her serie, fordi der bliver jo flere og flere, men så kan det være, at der kommer en sæson 2 inden fra en anden server eller sådan noget. Ja. Det kunne godt tænkes, fordi jeg elsker virkelig parkour. Ja. Undskyld, hvis jeg ikke siger så meget. Jeg koncentrerer mig virkelig om at prøve at klare det her. 8. Oh god, jeg ved ikke, om I så det, men jeg crashede lige, eller jeg rykkede tilbage. Jeg kan ikke huske, bugget hedder det, tror jeg. Jeg buggede.
Det går faktisk okay hurtigt det her. Jeg ved, at rekorden på den her, den er 18 sekunder. Så jeg ved ikke lige, om vi klarer det, men vi kunne nok godt sådan, måske komme sådan i nærheden med 20 sekunder af den. Hvis der ikke allerede er gået 18 sekunder på den her derinde. Hvad fuck? Nå, det der. Og vi klarer den på 36. Okay. Det er måske... Nå, fuck, jeg kommer til at gå ind på den igen. Hvordan er det nu? Det var der. Rekorden på den her, den er 18 sekunder. Så vi var faktisk lidt fra. Men ja, jeg kan lige tælle, hvor mange der er. Der er 5 på 1, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 er der. Så der er okay mange. Jeg kommer lige til at tage det. Ja. Screenshot. Ja. Vi kan i hvert fald godt, jeg tror godt, vi kan lave en serie ud af det her. Jeg faktisk, det er fordi, jeg ikke har klokken til at stå tæt. Men ja, så jeg har bare tilbage at sige. Farvel.